Mine damer og herrer, velkommen til Fotoringens YouTube-kanal. Her skal vi se på et super lækkert Kenro fotoalbum, der hedder Travel. Meget, meget lækker. Super lækkert udført, med plads til at skrive, hvad der er, der er sket. Og meget, meget nemt at sætte billeder ind i. Lad os prøve at sætte billedet ind der. Sådan der. Og så er ens billede ovenikøbet beskyttet. Også når man sidder og bladrer. Altså super lækkert. Og naturligvis i det her fotoalbum er der plads til at sætte en DVD-skive ind med de billeder. Der er plads til 200 billeder i den her. Og den er altså flot. Super lækkert album fra Kenro. Tak fordi du så med, og husk at følge Fotoringen på vores blog eller her på YouTube-kanalen. Og husk at Fotoringen er altid kun et klik væk.